Hej og velkommen til. Jeg har læst den her. Den hedder Tændstikkerne af Thomas Korsgaard, og den er fra Politiken, og det kom sidste år i 24. Det er et eventyr. Man får også lyst til at sige godt gammeldags eventyr. Det drejer sig om, eller det handler om en æske tændstikker, hvor at man følger livet for de her tændstikker på godt og ondt, op- og nedture. Vi følger dem fra de bliver produceret, altså skåret af træet op i Sverige, er på tændstiksfabrikken og bliver puttet i æskerne. Og den her personlige afsked deroppe fra med ejeren af fabrikken, og så bliver de ellers sendt til Danmark. Og den her æske tændstikker lander i armene på en noget usympatisk type og dennes familie. og sideløbende har de ligesom sådan et parløb med tændstikkernes levede liv i æsken, og så den her familie kørende ved siden af, som sådan en fin kontrast til hinanden. Tændstikkerne har personligheder. De ligger i den her æske og har samtaler med hinanden. Der er rigtig meget direkte tale. Vi følger dem og bliver også sådan opmærksom på, hvordan de kæmper om pladsen om at komme op til toppen, hvor man bliver taget op af hånden, som er en menneskehånd. De har kun ét mål med livet, eller med deres eksistens, og det er at blive taget op, og så skal der ske noget. De ved alle sammen, at der skal ske noget fantastisk, noget storslået. Og det er det, de stræber efter. En for en bliver de så også taget op. Der går et helt liv, altså et helt menneskeliv, hvor den her æske ligger og er lidt forglemt og støvet på en hylde. Og en for en bliver de så ligesom taget op og oplever det store, sande, deres mål med livet. Og på et tidspunkt så er der en tændstik, som vi møder, som ikke har været med sådan fra start, i hvert fald ikke tydeligt, som ligger nede i bunden, og det er den modsatte. Tændstikken har været ude for det værst tænkelige. Den er knækket, og den ligesom er knækket og ikke rigtig virkede, så er den blevet lagt tilbage i æsken, modsat de andre. Og den ligger så dernede og er deprimeret, indesluttet og meget afvisende over for de andres utallige spørgsmål om, hvordan der er verden uden for æsken. Tiden går, og de andre tændstikker når ligesom deres mål at blive tændt og blive afsluttet. Og den modsatte kommer også op og får ligesom en ekstra chance på det helt rigtige tidspunkt, hvor den virkelig får mulighed, og det lykkes, for den shiner lige der, hvor den skal gøre det. Det er en meget fin fortælling. Det er jo et eventyr, og det er ren hygge, og der er så meget H.C. Andersen inspiration ind over det, altså genstande, der får personlige træk og gør og tænker som mennesker. Det er super underholdende, den er varm, den er også tankevækkende, der er både noget for børn, fordi det er en fin fortælling, altså fin og underholdende fortælling, og så er den eftertænksom, drejer sig ligesom om det her med at stå distancen, når man skal, slå til og være der, når man skal, altså, og så drejer den sig også om det her med at få en ekstra chance. Der er masser af dybe lag i den her, som man vil kunne nørde rigtig meget i og få meget ud af som læser. Den er jo, kan I nok høre, helt fantastisk. Jeg synes, I skal tage og læse den. Det er en fin, lille, lækker en. Der er gode illustrationer undervejs, sort-hvide illustrationer, som man også kan dykke ned i og få noget ekstra ud af. Så jeg kan kun anbefale den. Den er virkelig, virkelig god. Tændstikkerne. Så er jeg ved at læse den her. Og det er en helt anden kaliber. Ultraforarbejdet hedder den. Og der er noget at se til, og det er lidt af en øjenåbner. Hvis ikke man er gået i gang med den her, så synes jeg, man skal tage at gå i gang med den. Yes. Tak for i dag.